Her foran mig, der står, kan man sige, primært smør, æg og creme fraiche. Og nu skal vi i gang med at lave en ægte sovs. En ægte sovs, eller sauce, som man siger på fransk. Det er baseret på æg, æggeblommer og en eller anden form for syre. Og så legerer man de her æggeblommer, og så kommer man smør op i. Det er en ægte sovs. Bernæssauce for eksempel, eller hollandaisesauce, som man typisk laver på eddike, eller den gammeldags klassiske måde, så laver man det på eddike, sin æggeblommer, opsamlet eddike, lidt hvidvin, en lille reduktion måske med nogle forskellige krydderurter, og så legerer man de æggeblommer, og så smelter man smøret og gør det klart, så tager man fedtstoffet, når æggeblommerne legerer, så kommer man fedtstoffet op i der lidt ad gangen, og så videre, så får man den der sådan fede sovs, sådan lidt blanke fede sovs. Og det er sådan, den står i de klassiske bøger. Og hvis man Og det kan man bare gøre. Jeg havde tænkt mig faktisk at vise jer en anden model af den. Den er mere i familiegrenen, der hedder musselinen, men det gør den ikke mindre ægte. Og den har nogle andre fordele. Det er æggeblommer. Hvis det er fire personer, for eksempel, så vil jeg tage fire æggeblommer. Hvis de er vilde med hollandaise eller bernæse sovs, eller hvad det er for en type sovs, man vælger at lave ud af det, så skal man måske bruge fem æggeblommer til fire mennesker, ikke? Så skal man bruge en spiskefuld creme fraiche per æggeblomme, og så en god portion smør. Så starter vi med at tage fire spiseskefulde creme fraiche. Og det er ikke dem med sindssygt top på, det er sådan en slags strøgen en, ikke? Det var fire, og så tager jeg lige lidt til det blinde øje. Sådan der, tror jeg det hedder. Æggeblommer. Slå de der æg ud, som de gør og plejer derhjemme. Jeg gør sådan her. Vælter ægget ud i en skål. Så vasker man sine hænder, eller man kan iføre sig den slags hjælpemidler, en handske, så man overhovedet ikke kommer i forbindelse med det dødsens farlige æg. Men jeg har overlevet nu i en del år med æg, og jeg tænker at fortsætte mit færd. I bestemmer selv, hvad I gør. Så skiller man ægget, sådan, og man kan lige tage fat i den der strengen der, du holder fast i den med fingrene, klem om den. Det er det, der er fordel med det her. Det går hurtigere, end når man står og fægter med de der to æggeskaller. Og så behøver man ikke at være super panettende. Det gør ikke noget, der kommer en lille smule hvide med til blommerne. Det, der er vigtigt at huske på, hvis man for eksempel skulle lave marengs, så må der ikke med streg under, ikke komme æggeblommen ned i viderne, for så kan viderne ikke blive stive. Jeg foretrækker faktisk at bruge kold smør. Og til en æggeblomme, altså en person, spiser nogenlunde, altså, og det, så må man igen vælge, vil man så spise den sovs, nej, det er cirka sådan der per mand, ikke? Så til fire mennesker, så er det sådan deromkring. Og det er det store stykke, vi taler om. Det skærer du ud i tern, eller sådan nogle skiver det, og det må gerne være koldt. Vi har vores gryde med creme fraiche og æggeblommer, og nu har jeg sat komfuret på fuld speed, fuld fart. Ja, fuld fart. Så pisker du. Først så kan I se, så har det jo, så er det sådan lidt tyk, fordi creme fraichen er kold. Jeg pisker det, der hedder 8-tal, ikke? Så det er sådan der. Det her, det er bare rundt. Det duer ikke så godt. Man skal ligesom have noget luft ind i det. Se, nu bliver det tyndt og skummende. Og man kan høre lyden. Den bliver mere og mere luftig. Det vi gør, det er, at vi arbejder luft ind i æggeblommerne. Hvis at det pludselig bliver rigtig varmt, så gør man bare sådan her. Så skruer vi lynhurtigt ned, og hvis det bliver super varmt, så sætter man den ned på en stålplade, så får den kulde i bunden. Men det er det ikke, så man kan bare af, hvis man synes, det går for stærkt. Ikke det der med at stå og nosse med at skrue ned. Det kan man glemme alt om. Bare af med den, hvis det går for stærkt. Prøv at se, den har volumen, men den er ikke legeret endnu. Se, nu er den. Nu er den helt tyk, og så ned med smøret. Så køler smøret med det samme. Se. Køler den. Og så skiller den ikke nogen steder. Står smøret bare smelter ned i. Sådan der. Og mens det gør det, så kan vi jo så overveje,
Hvad er det så for en sovs, vi gerne vil lave? Er det hollandaise sovs? Jamen, så skal den i virkeligheden bare smages til med citronsaft, eller eddike, salt og peber. Så vil man typisk give den en krydderurt af en eller anden. Hvis det var hollandaise sovs til fisk, så kunne man vælge at bruge kørvel, eksempelvis. Dild. Eller en masse spændende, mærkelige urter, man har fanget nede ved stranden. Det her, det er bare for at vise, hvad man også kan med det. Ikke? Man kan godt skære sådan nogle helt tynde af noget ny porre, eller ny løg, eller et eller andet. Og så lige sådan nogle... Hvorfor det? Det giver lidt bund i sovsen. Det smager godt, både til fisk og kød og grøntsager. Don't worry. Sort peber, ligesom på omeletten, smager dejligt, ikke? Det kan vi godt lide. Salt, men husk nu, vi har brugt saltet smør, så det vil sige, der er salt i nu, så den skal bare have lidt salt. Vi vil komme relativt meget saltet smør i. Citronsaft. Og der burde man nok tage en sigte, men så har man i hvert fald sine hænder ved siden af sig, så må man bruge dem som sigte. Så vi starter med saften af en halv citron. Sådan der. Og lad os nu bare sige, så bruger vi kørvel her i det her tilfælde. Men det er fuldstændig frit, hvad I har lyst til. Det der er med den her sovs, den slår alt. Den er fantastisk. Man kan score med den, man kan bruge den til kød og fisk og det hele. Man kan gratinere med den, man kan alt. Den er ligesom fløjl. Så smager man selvfølgelig lige på sin sovs, inden man serverer, ikke? Ja. Og jeg konstaterer, at den skal have lidt mere salt. Det er altid godt at køre salt i 2-3 omgange, fordi hvis man kommer for meget i, og bliver det utroligt svært at få det op igen. Det er sgu bedre lige at komme lidt i gang. Det er balancen mellem det syrlige, det kan være svært syrligt og salt, og så det fede. Men øvelse gør mester. Varier smagen i forhold til, hvad du skal lave, hvad du serverer. Hvis du serverer en masse stærk ting, og noget, der i forvejen er lidt salt, så lad være med at komme så meget salt i sovs. Hollandaise sovs.